Hvad skal du lave? Jeg skal lave vaniljeis, og vi starter lige med at se ingredienserne her. Og vi starter med 2 hele æg. Her er 2 pasteuriserede æggeblommer. Og så spædet op med æggehvider fra lageret, så der samlet set bliver 1 deciliter. Dernæst skal der 3,5 dl piskefløde i. Og der fylder jeg så op med 1,5 dl mælk, så der samlet set bliver 0,5 liter. Så skal der noget vanilje i massen, og der bruger jeg en hel af de store vaniljestænger. Og så tager vi lige noget sukker til at skille vaniljekornen ad med, så det nemmere kan blive rørt ud i massen. Så kommer der noget vaniljesukker i, så det kommer til at smage noget. Og der skal cirka en teskefuld i. Derefter skal der noget almindelig sukker i, mellem 100 og 200 gram, afhængig af hvor meget man kan tåle. Jeg bruger 125 gram i dag. Til sidst der kommer jeg en knivspids guargummi i, som gør, at den holder formen, når den smelter lidt, når man spiser den. Så skal massen varmes op til 85 grader under langsom opvarmning og omrøring. Og det tager cirka et kvarter. Og det vi ikke kan stå og røre i et kvarter med håndkraft, så har vi heldigvis maskiner til det. Så er massen præcis 85 grader, og det er taget cirka et kvarter, så nu er det tid til, at den skal køle af. Så er ismassen kølet af. Det kan enten ske bare på komfuret, eller som vi har gjort her i køleskabet. Og den skal se lidt klistret ud, og så er det bare at huske at tage vaniljestængerne op, og så er den klar til at blive kørt på ismaskinen. Så er isen klar til at blive kørt i ismaskinen. Og vi sætter den på 40 minutter. Men i dag behøver den kun at få cirka 34 minutter, så er den allerede hård nok til at blive taget op. Og den får lige en gang varmt vand, sådan, så den lettere slipper beholderen her, inden vi skal have den videre i næste step. For at få en mere blød is, som det færdige resultat, så bliver den lige pisket en gang. Og da fløden i isen helst ikke skal blive til hverken flødeskum eller smør, så skal den maks piskes i cirka et halvt minut. Så skal isen egentlig bare hældes op i skålen, og så er den klar til at blive frosset. Når den har ligget i fryseren, så skal den tørre op i en halv time til 40 minutter, afhængig af hvor varmt det er, inden at den har en passende konsistens.
således. Det var is på 5 minutter.